Nu skal det handle om Hymer 2015. Peter, vi starter i, vi kan også sige Hymer for mennesker, der har et almindeligt kørekort. Ja, det kan vi fint gøre. Det, den vi sidder i nu her, det er en bil, der kan køre på 3500 kilo. Den føles jo egentlig, som om det er en større bil, end det faktisk er. Nu kan man jo ikke se, om en vogn er 3500 kilo eller mere. Den her vogn, vi sidder i nu, synes jeg er en stor autocamper. Det er det også. Den hører da til de store, men det er det største, du kan få på 3500 kilo. Den har elkundervogn, den har de samme faciliteter som for eksempel en 698'er. Den er jo oppe på 4250 eller 4500 kilo med enkeltsenge, eller vi kan også få med queensbed, så en 698, 578, hvis det er enkeltsenge. Det er jo en stor bil, men den her føles lige så stor, når vi er inde i den. Der er nogle ting, der er komprimeret lidt. Det er det smalle køleskab og et lidt kortere sæde herhenne, men ellers mærker vi det faktisk ikke. Du har jo valgt, den vi sidder i er med et dobbeltseng, queensbed. Har du den hjemme i andre indretninger? Nej, men det får vi. Vi får den selvfølgelig med enkelt seng også. Det er klart, fordi det er et valg mellem de to ting. Er det det, det handler om i dag? Der er de muligheder. Det er dobbeltseng eller enkelt seng? Det er det faktisk, ja. Seng på tværs, det vælger folk ikke. Det er de yngre folk, der vælger den. Men så er det nok ikke den type bil her, fordi Nej. Det er en ret dyr bil. Vi er oppe i over 900.000 med sådan en Hymer her. Hvad motormuligheder har man i sådan en som den her? Jamen, du har jo egentlig med den helt lille 115 hestes, men det sælger vi ikke. Det skal være en 130 hestes eller 150. Så kan du få både med automatgear og manuel gear. Så det er de samme muligheder som med de helt store. Så man kan sige, at selve bildelen, Fiat-delen, er den samme, om det er en autocamper på 3500 eller over 3500? Ja, det er det samme, fuldstændig. Der kan være forskel på hjulstørrelsen også, om det er 15 eller 16 tommer. Du kan også få 17 tommer alufælge til den, det er selvfølgelig godkendt med. Men der er masser af varianter. Nu har Hymer jo et kæmpe program i forskellige indretninger. Er det de helintegrerede, som du ser, det er det, campisterne vil have? Eller hvad med delintegrerede eller mindre vogn? Jamen, du kan faktisk få de samme, når det gælder Hymer, kan du få de samme indretninger i delintegrerede.